Midt i Nørreådalens smukke natur ligger Nørreåskolen. En friskole med børnehuset som nærmeste nabo. Hjerterum og fællesskab danner her rammen om høj faglighed. Hånd i hånd med bevægelse i naturen. Der er omkring 80 elever på skolen. Underviserne brænder for deres fag og arbejder tæt sammen for at differentiere og udfordre alle børn, så den bedst mulige faglige og sociale udvikling opnås. Skolen tilbyder undervisning fra 0. klasse til og med 8. klasse, samt en yderst velfungerende SFO. Vi har venskabsgrupper på tværs af alder og lægger vægt på hjerterum, faglighed og bevægelse. Det tætte og velorganiserede samarbejde med andre friskoler i omegnen allerede fra 5. klasse giver vores elever en fin kontaktflade og ekstra faglige udfordringer. Vi har masser af kvadratmeter ude og inde og faglokaler til rådighed i kunst, musik, sprogfag, madlavning, sløjt, naturfag og fysik. Der er også liv på skolens område efter skoletid. Børnene kan melde sig til idrætsaktiviteter i Team Nørreå og deltage i tilbud i ungdomsklubben Mimers Brønd, som kan tilbyde kunst, musik, drama og madlavning. Og så har vi en filmklub for de yngre elever. Vores SFO laver mange aktiviteter hver dag. Der er en rød tråd mellem børnehave, skolen og SFO'en. Nørreå Børnehus er tæt tilknyttet til skolen og SFO. Hos os kan familien samles, og søskendeflokken følges fra vuggestue til børnehave og videre til skole og SFO. Hvert år laver vi flere aktiviteter sammen. Bålhytten er ofte samlingspunktet for bålmad og aktiviteter. På Nørreåskolen kan du være en aktiv del af dit barns glade skoleliv. Et skoleliv med hjerterum, faglighed og bevægelse. Bus 771 Bjerringbro Hammershøj går lige til døren. Besøg vores skole midt i naturen. Nørreåskolen.